Hej, og i dag vil vi vise jer et våben. Jeg tror en stikker, der går stykker. Okay, og vi har ladt den, og det er dernede, vi har ladt den. Prøv at skyde, og det går sindssygt hårdt, og du kan høre det. Du skal bare trykke helt vildt hårdt den der. Så lige om jeg kan finde ud af det her. Hvad skal du forholde dig? Bare tryk helt vildt hårdt. Det der på aftrækker. Det var sindssygt. Man kan ikke lave det så langsomt, så du kan se, at det går fucking sindssygt hurtigt. Og det gør sindssygt. Det gør helt vildt ondt, og det har vi prøvet, og vi vil ikke prøve det igen. Nu viser vi jer lige de mærker, de kan give. Måske halvdelen af sådan stort der. Ja. Så de der huller her er brugt til det der. Vi har faktisk brugt på den. Ja, der er 2 gange der, og 2 gange der, 2 gange der. Det der, det var så andre. Og andre fra den anden video. Ja. Det har jeg nok set. Ja. Ja, det var det. Yep.